Alle levende organismer har brug for kvælstof, for det indgår i protein og DNA. Kredsløbet foregår sådan. Ammonitrifikation er omdannelsen fra ammoniak til ammonium. Ammonium kan optages af planter. Ammonitrifikation kan ske på to måder. Den ene er ved, at f.eks. et blad falder ned fra et træ og med tiden bliver til organisk stof. De levende organismer, som kan være regnorme og senere bakterier, nedbryder ved hjælp af respiration det organiske stof. Det organiske stof indeholder så kvælstof, og det overskydende kvælstof, som regnormene optager, det bliver så tisset ud. Formlen er NH3- plus H2O lige NH4 plus O2. Den anden måde, at ammonitrifikation kan ske, er ved, at et menneske f.eks. spiser en rød bøf, som giver et overskud af proteiner. Den nedbrydelse af proteiner i kroppen, den er også ammoniak, som bliver til ammonium, når man tisser. Grunden til, at det bliver til ammonium, er, fordi ammoniak bliver blandet med vand fra tisset, og derfor går fra NH3 til NH4, altså fra ammoniak til ammonium. Nitrifikation. Bakteriers omdannelse af ammoniak og ammonium til nitrit og nitrat. En gruppe bakterier omdanner NH4 til NO2-, når der er oxygen til stede. En anden gruppe bakterier omdanner NO2- til nitrat, NO3-. Denne proces kalder man nitrifikation. Ammonitrifikation og nitrifikation foregår i en god basisk jord. Nitrifikation. Nogle bakterier laver en anaerob respiration med nitrat i stedet for ilt. Det betyder, at de gør det uden ilt. Det betyder også, at de udånder nitrat, hvor vi i stedet udånder CO2. Processen hedder denitrifikation og omdanner nitrat til kvælstofgas. Processen finder sted i havet, på bunden af søer, vandmættet, jorder og våde enge. Det kvælstofgas siver sig op i himlen. Når det lyner, sker der en kemisk forbindelse, der gør, at kvælstofgassen sætter sig i vandet, som så falder til jorden. Det medfører, at kvælstofkredsløbet kan ske igen.